Assalamu alaikum. Velkommen tilbage. Vi skal læse videre sammen. Vi er kommet til vers 60 i Jones kapitel. Og det lyder sådan her. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizqin faja'altum minhu haraman wa halalan. Qul illahu adhina lakum. Qul Allahu adhina lakum. Am 'ala Allahi taftarun. Sig, må I forstå, at Allah sender jer alle mulige ting som underhold. Derpå gør I noget forbudt og andet tilladt. Sig, må Allah har meddelt jer dette, eller lyver I derom, eller lyver I om Allah. وَمَا ظَنُّ الَّذِينَ يَفْتَرُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّ اللَّهَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَشْكُرُونَ. Men hvad tænker de, der opdægter løgn om Allah? Om opstandelsens dag. Sandelig, Allah er nådefuld mod menneskeheden, men de fleste af dem er ikke taknemmelige. وَمَا تَكُونُ فِي شَأْنٍ وَمَا تَتْلُو مِنْهُ مِنْ قُرْآنٍ وَلَا تَعْلَمُونَ مِنْ عَمَلٍ وَمَا تَعْمَلُونَ مِنْ عَمَلٍ إِلَّا كُنَّا عَلَيْكُمْ شُهَدَاءَ إِلَّا كُنَّا عَلَيْكُمْ شُهُودًا إِذْ تُفِيضُونَ فِيهِ مَا يَعْزِبُ عَنْ رَبِّكَ مِنْ مِثْقَالِ ذَرَّةٍ في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Du er ikke beskæftiget med noget værv, og du forelæser ikke fra ham nogen del af Koranen, og I øver ikke nogen gerning, uden at vi er vidner over jer, når I hengiver jer dertil. Og ikke et støvgræns vægt er skjult for din herre på jorden eller i himlen, og der er ikke noget mindre end dette, eller noget større, uden det er optegnet i en klar og tydelig bog. Alla inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa lahum yahsanun. Husk, over Allahs venner skal der sandelig ikke komme frygt, og de skal ikke sørge. Alladina amanu wa kanu yattaqun, de som tror, og stese er retfærdige. Lahum al-bushra fi al-hayat ad-dunya wa fi al-akhirati. La tabdila li kalimati Allahi dhalika huwa al-fawz al-azim. Til dem kommer der glædeligt budskab i dette liv og i det kommende. Der er ingen ændring i Allahs ord, og det er den største sejr. Sandt. Det var det for nu. På gensyn.